har ikke fået den start vi vil have her på foråret, så 3 point, det er virkelig godt. Du selv scoret 2 mål, hvordan var det? Det var fedt, det er længe siden, så det var dejligt at få målkontrollen igen. Hvordan har jeg startet på foråret sat sig på jer? Hvordan det har sat sig på os? Ja. Ja, det er klart, at det har sat sig tungt jo. Altså, det var ikke det, vi havde regnet med, og vi har nogle pointer indhent, så 3 point nu, det luner godt. Hvordan var sådan en omgivningsrum lige før? Nej, det var rigtig god. Det var rigtig god. Man kunne mærke på folk, at det var en forløsning. Hvordan havde I forberedt jer til dag? I fik en del skade i løbet af ugen, så vi kunne se syge om os. Ja, vi ændrede faktisk opstillingen helt til sidst, så det har været en lidt hektisk uge, men dejlig uge, og det er bare dejligt med 3 point. Hvad var det, der lykkedes for jer i dag i forhold til de andre kampe, udover at I skulle mål? Jeg føler, at vi hjalp hinanden godt. Vi stod sammen som et hold, og så klart, at vi havde kvaliteten til at lave mål i dag. I stilling 2-0, der har Køen lidt uheldig situation, se hvordan deres briller af i forhold til, at der er hånden på NFL måske, og måske ikke. Ja. Og så løber ned og score bagefter, er det så lidt symbolisk for, at det er så vendt lige pludselig? Nej, det synes jeg ikke. Altså, jeg synes, nu har vi fået en god kamp, og det skal vi ride videre på mod Vejle næste gang, så det bliver godt. Hvordan ser deres muligheder for at ride videre på bølgen? Og den ser jeg som god. Altså, vi er en trup, der har det godt sammen, og nu kan vi se, at vi godt kan, og vi kan stå sammen og sådan noget, så det skal nok blive godt. En masse nye spillere. Hvordan føler du jeres relation, når I er blevet i løbet af sæsonen? Jeg føler, at det kommer hver dag. Det er klart, at vi mangler stadig at få sat helt sammen, hvem der skal spille sammen og hvordan, men jeg synes, at det kommer bedre og bedre. I har haft mange udskiftninger også fra kamp til kamp. Det er måske været jeres problemer. Så sådan. Hvordan ser du på det? Ja, det kan godt være, men altså, jeg synes også, at præstationerne har heller ikke været det, så det er klart, så bliver der skiftet ud. Og ja, det har været, som det har været. I forhold til det her nedspil, der kommer ud, uundgåeligt, hvordan bliver der sådan kommet ind i de der knald- eller faldkampe, hvor et eller andet liv er død? Ja, det bliver fedt. Altså, det skal vi ud og synes er fedt. Vi skal ud og synes, det er fedt, og så skal vi gå efter de 3 point hver gang. Ser du jeres, hvordan ser du muligheder for ligesom at komme over den anden side af nedvisvejen? Jo, men den ser jeg som god. Altså, især efter i dag, så er jeg fortrystningsfuld. Det er. Hvordan er det så? Nogle gange til de kampe her, er der sådan ekstra nerve på, eller bliver man nervøs, eller hvad tænker man? Nej, det er klart, at vi havde kniven for stroben inden i dag. Altså, vi skulle gerne ud og have 3 point, og det fik vi, og det er klart, at det giver bare noget ekstra. Tak.